kaptajn Vincent og svinet. Hold kæft. Hej og velkommen tilbage, kaptajn Vincent her, klar til endnu mere matematik. Og i dag, der bliver det en ekstra god dag, fordi der skal vi lære, hvordan man regner med brøker. Nej, ikke brøker igen. Og hvis du nu lige har glemt, hvordan er det nu, at man forlænger og forkorter, hvad er det for noget, det med brøker, så prøv lige at se den video, der er her. Hvis ikke, så lad os bare komme i gang. Fedt! I dag der skal vi altså lære at plusse og minuse med brøker. Det lyder svært. Ja. Jeg skal lige have en hat på. Perfekt. Haha, du ser dum ud. Når vi skal regne med brøker, både når man skal trække dem fra hinanden, og når man skal plusse dem, så er det vigtigt, at de har samme nævner. Hvis vi skal plusse en tredjedel med 3/4, så er det vigtigste, regel nummer 1, er, at vi skal finde en fællesnævner. En fællesnævner, det er altså et tal, som både 3 og 4 går op i. Og hvis vi tager 3-tabellen, 3, 6, 9, 12, 15, kan vi prøve at stoppe ved. Og 4-tabellen, 4, 8, 12, 16. Der var både 12 i 3-tabellen, og der var 12 i 4-tabellen. Så 12 er fællesnævneren. Efter vi har fundet fællesnævneren, så skal vi altså forlænge brøken. Hvor meget skal vi forlænge brøk nummer 1 med? 1/3, for at vi får det op til 12. del. Så ser man, hvor mange gange kan vi have 3 inde i 12-tallet. 3, 6, 9, 12. 4 gange. Den brøk skal vi altså forlænge med 4. 1/3 forlænget med 4 giver 4/12. Nu forlænger vi brøk nummer 2, som var 3/4. Vi starter med at se, hvor mange gange går 4 op i 12. 4, 8, 12. Det er altså 3 gange. Så vi tager altså også og ganger tælleren med 3. Så det er 3 gange 3, som giver 9/12. Nu skal vi altså så plusse de to brøker. Vi har 4/12 plus 9/12. Og nu hvor det er, at de har samme nævner, så skal vi kun plusse dem i tælleren. Så det vil altså sige 9 plus 4, det giver 9, 10, 11, 12, det giver 13. 13/12. Det er sådan, når det er, at tælleren er større end nævneren, så kalder vi brøken for uægte. Forestil dig, at du går ind på et pizzeria, og en pizza er skåret ud i 12 dele, og du siger, jeg vil gerne bede om 13 stykker pizza. Så er pizzamanden jo altså nødt til at give dig en hel pizza, plus 1/12 af en anden pizza. Så 13/12 bliver omskrevet til en hel plus en 12. Altså 1/12. Det vigtigste er, at man ved, at når man skal plusse og minuse med brøker, skal de altså have en fællesnævner. Okay, måske det er bedre, at jeg finder agurken frem. Det er sgu da ikke en agurk. Det er en squash. Okay, fint. Lad mig vise, hvordan det fungerer. Hvis det er, at vi har de to squash her, og vi tager den ene og deler i 4 stykker, og et af stykkerne vender vi op, så vi har 1/4, og i den anden squash deler vi i 3 stykker, og et af stykkerne vender vi op. Så der har vi altså 1/3. Godt, så vi har en tredjedel her og en fjerdedel her. Men I kan godt se, at vi kan jo ikke rigtig lægge dem sammen nu, hvor de ikke har samme størrelse. Så vi er nødt til at sørge for, at alle stykkerne er lige store. Så lad os lige skrue tiden tilbage. Godt. Nu her er vi altså nødt til at tage denne her squash, som før var delt i 4 dele, og denne her squash, der før var delt i 3 dele, og finde ud af, hvor store skal delene være, for at begge tal, altså 3 og 4, kan gå op i tallet. Og det er altså 12. Så vi er nødt til at dele begge squash i 12 dele. Det gør jeg lige. Godt. Nu har vi delt begge squash i 12 dele. Så nu er vi nødt til at finde ud af, hvor mange stykker skal jeg have af den her squash, der før var i 4 dele, for at jeg har lige meget af squashen. Nu her er det altså 3/12, som er det samme som 1/4. På den anden side her, der var den før delt i 3 dele, så nu inddeler vi lige, så de er lige mange i 3 bunker. Så nu er det altså blevet til 1, 2, 3, 4/12 er det samme som 1/3. Nu kan vi plusse dem ved så at tage 3/12 plus 4/12. Og det giver så 4, 5, 6, 7/12 agurk. Det er en squash, din klovn. Jeg får resten taget noget kage med. Ej, hvor lækkert. Lad os prøve at lege med det. Jeg deler op i 12 stykker.
Godt, så nu har vi altså en kage, der er delt i 12 stykker. Og hvis vi nu skal prøve at trække en tredjedel fra de 12 stykker, så er vi jo nødt til at dele kagen op i 3 dele, selvom den allerede er delt i 12 dele. Men hvis vi nu skulle dele det her i 3 dele, så vil vi sige 1. Vi laver 3 forskellige bunker. 2. Jeg elsker kage. 3. Super! Altså det der er sket nu her, er at vi stadig har 12 dele. Men nu vil vi gerne trække 1/3 fra hele kagen. Så vi tager altså en af bunkerne, som er en tredjedel, og fjerner herover til. Væk med jer. Så har vi jo så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 12-dele tilbage. Altså for at minuse med brøker, så skal man først og fremmest have en fælles nævner, og så trækker man bare de 2 tællere fra hinanden. Vil du sige noget med farvel? Jeg synes, du skal droppe farvel. Skal vi sige farvel? Nå ja. Godt, så hvis der er nogle emner i matematik, så vi tænker, det vil jeg bare mega gerne lære. Skriv det i kommentarfeltet, så kommer det med i næste uge måske, eller ugen efter. Vil du lave det med hånden? Nej, Men det plejer du. men jeg synes ikke, det er godt, det med hånden. Så står det. Ja. Jeg gør det med hånden. Er det-